Yes, Jamen, æh, Jens er jeg. Jeg er ortopedkirurg. Jeg elsker brækkede arme og ben, og jeg kan især godt lide at lave dem. Efter nu at have hørt lidt om, hvor dårlige de er, og I ikke ved noget om det, øh, om pløverdrengene ikke kan finde ud af det, så var der et andet med en fisk, der hævede op, når den fik øh, toastbrød. Og så til sidst det lige som er en lost course. Vi ved ikke noget om det, og vi kan ikke gøre noget ved det. og øh, ja Så vil jeg prøve at fortælle jer noget meget simpelt og mekanisk. Noget med nogle brækkede knogler, øh, som vi skal prøve at fikse og få til at holde op med at bløde. Og, øh, den eneste her det er, at der er ikke super god evidens for det, men øh, det tager vi jo til ikke så tungt. Godt. <laughs> øhm, I øvrigt så synes jeg, at det, den sidste forelæsning var meget mangelfuld, for vi manglede lige at høre, hvad en skrue havde hun fået i hoften, hende den stakkels gamle dame. Det er vigtigt. Nå. Hvad hedder det? Øh, vi skulle prøve at komme lidt... Jeg ja, medgiver den er jumpy, den her. Godt. Det vi skal prøve at snakke om i dag med øh, Bækkenfraktur er Vi skal vide, at der er en forskel på en acetabulumfraktur og en bækkenfraktur. Det skal jeg nok øh, forklare om lidt. Så skal vi snakke om, hvad for nogle patienter skal have en bäkkensløgning anlagt. Vi skal belyse, om der er nogle kontraindikationer, altså kan man gøre noget skade med en bäkkensløgning. Og så skal vi bare lige øh, snakke om øh, det, som jeg lige tise med, at bäkkensløgninger virker fornuftige, men evidensen er altså ikke stærk for dem. Godt. Det her det er noget, der har optaget ortopædkirurger i og tusinder, øh, og jeg skal lige have mit øh, laser targeting device her. Øh, hvad hedder det? Det her, det er Edwin Smith Papyrusen, som er skrevet på heratisk egyptisk. Det vidste jeg ikke, fordi jeg så det, men det har jeg læst mig til. Øh, og den er fra ca. 25 til 3000 år før Kristus. Den snakker ikke om bækkenfrakturer, men den snakker om, at det er gavnligt øh, for patienterne og for behandling af deres brud, at man laver, lægger en skinne og stabiliserer den. Hvad hedder det? Øh, så kommer François Malgagne her, som er en berømt fransk ortopædkirurg, der skrev en hel øh, tese om øh, bækkenfrakturer. Og han er fakt, fa har faktisk fået opkaldt en fraktur, som altså en malgagne fraktur som er en øh, Young Burgess Vertical shear. Og hvad betyder det, det skal jeg nok fortælle jer lige om lidt. Men det er en glemt fraktur, den skal man ikke have. Øhm. Forskellen på en acetabulum og en bækkenfraktur, det er, at en acetabulumfraktur, der har man et brud her i os kokse, det kan også godt være grimt, øh, hvad hedder det? det kan også godt være slemt, men øh, det er generelt ikke det store problem øh, blødningsmæssigt. Det tager jeg tilbage øh, lige om et øjeblik. Men det, der er problemet med bækkenfrakturen, det er, at hvis man har et brud på de store ligamenter her, og her, og knoglerne her, så er hele hemipelvis altså løsnet, og så kompromitterer det blodforsyningen de store venøse plekser, og det kan pisse på, og det er livsfarligt. Så øh, jeg skal straks sige, at øh, de her helt ustabile bækkenfrakturer, hvor man både er gået i øh, symfysen og i esilet, de er sjældne. Øh, de, man har gjort nogle øh, studier på store øh, traumapopulationer, hvor, hvor, de mest kvæste patienter, der er det 3-6%, øh, eller 3 -6 der havde en ustabil bækkenfraktur, så, øh, så, så hyppige er de altså heller ikke. det? Hedder de, øh, alle frakturer i bækkenet kan bløde, og det skal jeg nok forklare lige om et øjeblik, også acetabulum frakturer. Så there's never and never, and there's never and always. Og så, øh, så er vi jo lige vidt. Godt. Det her det er Marvin Tile. Han er en øh, berømt amerikansk ortopedkirurg, og han er øh, kendt for at have sagt, Pelvic ring fractures bleed to death, altså tabular fractures limp to death. Og øh, Grunden til det, det er, fordi at hvis øh, man har slået ledskålen i hoften i øh, stykker, så øh, så får man slidgigt i, øh, i hoften, og det kan man øh, enten prøve at lave en stor heroisk operation for at redde, eller også så kan man give dem en kunstig hofte og brude det hele. Det er en anden diskussion, men... De store bækkenringsfrakturer, de kan bløde, og det skal jeg vise jer lige om et øjeblik. Men, så er der en anden klog ortopedikor, han har sagt, it's true Marvin, men alle bækkenfrakturer, de kan bløde, også acetabulumfrakturerne. Og nu, øh, lige om lidt, når jeg har gennemgået øh, bækkenfrakturerne, så skal jeg forklare jer hvorfor. Så, der er to klassifikationer i bækkenfrakturer, og det, øh, det fylder meget, så folk de snakker altid om, ja, det er en open book fraktur, eller, jamen det er en, det er en stabil fraktur, eller, og, og der er ikke rigtig nogen, der er sådan øh, snakker om, hvad er systematikken i det her. Der er to dominerende øh, typer af bækkenbrud, og der er, hvad hedder det, Young-Burgess-frakturen, øh, som øh, eller, klassifikationen, som snakker om retningen, og det er derfor, at når man snakker om en open book, så er det simpelthen en anthropositive kompression. Og I kan godt se, der er nogle store ledbånd, der er rykket over her, at det her det er dingeløst. Det her det er bestemt også løst. Øh, hvad hedder det? Den her slags fraktur, ikke også. Men herover der... Øh, der holder mange af ledbåndene, så den er egentlig ikke så slem, den her fraktur. Det her, det er malganjefrakturen. Igen, rigtig løs. Hvis I forestiller at man bare lige har fået et hak der, og ledskålen er slået i stykker, så er det sjældent, det bløder så som meget, som, som hvis alt er flået fra hinanden. Øh, Tiles-klassifikationen, Marvin Tiles, som vi snakker om lige før, den snakker om stabiliteten, og han forholder sig lidt mere til, om nogle af de her store strukturer er ødelagt, og derfor hvor stabil den er. Så det bliver sådan lidt en... Øh, miskmask og øh, rodet snak om, hvad der er stabilt, og hvad det er for en type fraktur. Men prøv bare at huske, at bækkenringsfrakturer, når symfysen her øh, gaber, eller øh, hvad hedder det, den store bækkenvinge er helt forskubbet, så er det en bækkenringsfraktur. Og det er alvorligt, for der er store brudflader, og det kan bløde rigtig meget. Så snakker jeg om det her med, øh, med at alle slags øh, brud kan bløde. Og det kan de, fordi, hvis vi kigger her på øh, blødningskilderne, ikke også? Så har vi de store arter og nede lige her ved acetabulum, Der løber arterier op til arterier øh, her ved si som som også øh, eller og også og, her. Øh, der øh, der løber af øh, gluteus superior, som også kan blive øh, beskadiget fra frakturen. Så en Gammel mand, der er faldet og øh, forskyder sit øh, acetabulum lidt, han godt skære en af de her arterier over, hvis han så, så har tilsat 2,5 mg marvan dagligt, ikke også? så øh, lige pludselig så kan det altså bløde rigtig meget, og det kan være et, et, et stort problem. Blødningerne i bækkenet, de er alt overvejende øh, fra knoglen, og så er de fra venerne. Og hvorfor det? Jamen det er fordi venerne... Det er sådan tyndt toiletpapir, ikke også? og de ligger klods op af frakturen, så når det bliver deformeret, og der kommer spidse frakturstykker ind, så kan det ramme de her øh, kar eller rykke dem fra hinanden. Og så den, de store brudflader på øh, knoglen, ikke også, de kan så altså stå og sive øh, ganske betydelige mængder øh, blod. De arterielle blødninger, de er sjældne arterierne, de er større og stærkere. Øhm, og, og de ligger faktisk også længere væk fra knoglen, så derfor så er de lidt uh, mere sjældne, cirka 10% af, af, af blødningstilfældene ved, ved de ustabile bækkenfrakturer. Yes. Så vi skal snakke om bækkenslynger. Jeg har snakket rigtig meget om frakturer og, øh, og, og, og gamle døde mennesker, øh, der, der har fået opkaldt et brud efter sig. Indikationen for den bækkenslyng, hvad er det? Øhm, den generelle konsensus er, at indikationen det er en hemodynamisk ustabil patient, med en ustabil bækkenfraktur eller bestyrket klinisk mistanke herom hånden på hjertet rigtig mange af de patienter vi ser der kommer med en bækkenfraktur er de bevidsthedspåvirket? har de en puls på over øh, 120 eller har de et blodtryk under, under 90 det er der jo mange af dem der ikke har øh, så, så det er bare sådan lidt er, er indikationen i orden er vi lidt for friske til at lægge de her bækkensløgner det skal vi snakke lidt om den her har jeg hakset, eller Higgs-hakset, undskyld det, det er sådan et udtryk min sønnerbror, øhm, og de er to og fire. Øhm, det, er, det her det er en algoritme fra et, et øh, hvad hedder det, det australske Præhospital øh, ned omkring øh, Melbourne, og det synes jeg egentlig er meget øh, en meget god algoritme at bruge. Er der en signifikant mekanisme? Yes. Er der de her øh, kriterier, altså høj puls eller lav blodtryk? Øh, ja, jamen så begge på, ikke også? Hvad hedder det? Er der, er, der, er der ikke de her parametre, man til gengæld bevidsthed, bevidsthedspåvirkning? Ja, jamen så for en sikkerheds skyld. Er der en distracting injury? Ja, jamen så for en sikkerheds skyld. Er der øh, unormal øh, bækkenundersøgelse? Ja, ned, hvis nej. Ingen pelvic bind, der ikke også? Så, så, der har man tænkt lidt over det. Godt. De her patienter, der kommer med de her øh, ustabile bækkenfrakturer, hvad skal vi stille op med dem? Jamen, patofysiologien, det er, at vi er nødt til at, uh, vi er nødt til at forholde os til blødningen. Der er nogle management priorities, også, vi skal gå på det her. Og det er jo klart, i virkelighedens verden, der står vi jo tit et helt hold og behandler på de her patienter. Men nogle gange, så står man jo i præhospitalet. Der er nogen, der, der er ikke hænder nok, og, og så er der nogen, der skal uh, tage tingene trinvis. Det vigtigste er at sige, at vi skal stabilisere bækkenet. Det nytter ikke, hvis man har det her helt dingeløse med bækken. Øh, og patienten er lidt kold, og, og hvad hedder de, øh, han skal øh, over på en borg, og han skal transporteres, så nytter det ikke noget, at vi bare flytter rundt på ham hele tiden og mengulerer ham, for så korkulerer øh, de der venøse blødninger i hvert fald aldrig, hvis vi forstyrrer dem hele tiden. Så ideen er både at reducere volumenet, men det er altså også at sikre en mekanisk stabilitet, sådan så øh, blødningerne og hematomerne kan få lov at konsolidere sig, og at vi ikke forstyrrer dem. Øh, i terapien her, der tilgår selvfølgelig øh, så, øh, at, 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 man skal tilføje noget, noget volumen og behandle chok efter transfusionsalgoritmer, øh, transfusionsalgoritmer, også? og der skal noget definitiv kirurgi til. Men bare husk, for stabiliseret bækkenet med en bækkenslynge, så skal man transfundere og eventuelt lave kirurgi. For hvis ikke man gør det, så går vi jo fra fraktur med blødning, der giver chok, og så det der er værre. Så øh, protect the clot, som, øh, som man siger og det gælder ikke kun ved at man øh, skal beskytte den ved, ved, ved beskytte den mod dårlig transfusionsterapi. ikke også. Det er også simpelthen mekanisk stabiliseret. den. Så bækkenringen, hvad kan det gøre for patienterne? et af de mest citerede øh, studier fra Injury i 2010, det viste at øh, de her bækkenpatienter, øh, når med ustabile bækkenfrakturer, jamen deres øh, MAP øh, den st, øh, hvad hedder det, signifikant 43 øh, øh, eller et, øh, hvad det? De havde et map først på 64,7, og det steg til 81. Deres puls Den faldt fra 106 til 93. Det er et meget berømt studie. Det er på 15 patienter. Øh, så det er bare sådan lidt, mm, og det er ikke prospektivt, vel? Det, det, det er bare en erfaring, man har gjort sig med de her bækkenslynger. Så, så, så øh, det, det er et af de mest citerede studier, og, og det giver god mening, øh, og jeg tror på det, øh, men... men øh, så stærk der studie bare heller ikke. Der er et, et, et lidt større studie fra, øh, fra øh, Taipei, øh, fra Xu et al., hvor de havde 200 øh, patienter, øh, 50 der havde fået en bækkensløgning, og 150 der ikke havde. Der var nogle varierende komorbiditeter, både med intraabdominale blødninger, som jeg må sige, jeg har svært ved at se, om de har justeret korrekt for det her, men i hvert fald så var deres konklusion bare, at dem der havde... Fået anlagt en bækkenslynge præhospital, de havde lavere mortalitet, de havde øh, færre, øh, fået færre transfusioner, og de, fik, de havde færre dage på intensiv. Øh, så det, det siger der noget. Men, men igen, øh, hvis man læser studiet, så, øh, så er der godt nok nogle ting man, man kan stille spørgsmål ved. Det er ikke så, så oplagt. Yes. Hvad hedder det? Den mekaniske stabilisering også. Det er ret simpelt. I kan se her, vi har et bækken, der står og gave Det ser grimt ud. Man kan supplere med et øh, håndgreb. Det også, at man skubber bækkenet ind. Og det vil bare, mens jeg lige har jer. Hvis I står ude og skal vurdere det her øh, bækkenfraktur. Lad nu være med at gøre det der med. Og først lige, yes, jeg mærker lige her. Og så lige, øh, øh Lad være med at stå og skubbe bækkenet fra hinanden. Og også. Den meste erfarne mand mærker én gang, jeg synes, det er løst. Bækken på. Og man kan så eventuelt, altså tryk ind, hold hænderne ind til ens marker og lægger bækkenslyngen og man kan også ind og rotere benene, hvis ikke der er frakturer på underekstremiteterne og tæppe fødderne sammen. Så har man i hvert fald gjort, hvad man kan. Hvad hedder det? Der er flere måder at stabilisere bækkenet på enten i traumastuen eller præhospitalet og det der er muligheder, det er øh, bækkenslyngen øh, så er det øh, C-clampen og så er det X-fixen. Og hvor stabile er de her? Jamen de er faktisk ret stabile. Bækkenslyngerne er i hvert fald øh, hvad hedder det, øh, på niveau med en C-clamp, altså sådan en stor bøjle, man sætter på. Øh, I nogen bækkenfrakturer, øh, der vil en anterior ekstern fixator nok være det mest stabile. Det her, det, det taler om, hvad deformitet, efter at øh, man har fået anlagt de forskellige devices. Det her, det er deformiteten, hvis ikke øh, der er blevet gjort noget som helst. Men det, jeg bare vil sige, det er, at den er så altså fuldt ud på højde med det, som er en anerkendt metode, C-clampen, som er et... Øh, stort grovt monstrum øh, til at reponere øh, frakturer med. Så den kan man i hvert fald fint bruge, og den tager 30 sekunder at lægge. Så hvis man lige skal opsummere det i et øh, schema, ikke også, så er det bare, at bækensløgnen, den har så altså mange ting, øh, der taler for sig. Den er hurtig, den er non-invasiv, den er simpel. Øh, den er godt nok tidsbegrænset, ikke også hvor, hvor længe man kan have den liggende på, men man kan anlægge den hvor som helst. De der 24 timer, det er sådan en erfaringsting, det, hvad hedder det, hvis man tager Samsling, som er et populært produkt, den øh, siger, at øh, hvad hedder det, producenten må ligge seks timer alle steder, jeg har arbejdet, jeg har været fellow i London, og jeg har arbejdet i Aarhus i flere år, med, som Ben gjorde, der lod vi dem lægge 24 timer uden, pro, uden problemer. Så det, det kan man altså sagtens. De andre her, det kræver altså erfaring, det kræver kirurger, det skal laves på sygehuset, så øh, en bækkensling, så kommer bare rigtig hurtigt, rigtig langt. Så pitfalls, ikke også, der. De kan forårsage tryksår. Det kan man diskutere. Man skal bare vide, at rigtig mange af de her bækkenslynger, de er anlagt forkert. De ligger for højt, de ligger for lavt. Øh, I et studie var det 40% af dem, der var lagt forkert. Overbehandling. I et tysk studie, hvor man opgjorde øh, i deres traumaregister, øh, bækkenslyngerne, der var anlagt, der var, øh, hvad hedder det, øh, Der havde 60% af de patienter, der havde en anlagt bækkenslyng, ikke nogen bækkenfraktur. Så, øh, og så vil jeg lige sige, en, der er så vigtig, det er, de er så effektive, de her slynger, at de kan maskere en, øh, for eksempel en open book fraktur, de kan reponere frakturen komplet, øh, og når man så tager slyngen af, så siger det bare, og så åbner bækkenet sig, og så siger patienten, Åh! og begynder måske at bløde, så man skal lige vide det. Um, en hurtig opsummering på det her, det er, jamen de her bækkenslynger, er det den nye stive halskrav? Ja, det ligner da hinanden meget. De immobiliserer nogle frakturer, men evidensen er ikke super god, øh, hvad hedder det? men så er det også der, hvor ligheden den ophører, hvad hedder det? fordi altså, det kan da godt være, der er en overbehandling med ikke også, men, men man laver altså meget sjældent skade med en bækkensløgning. Det er kasuistisk beskrevet, og så det er rigtig safe, og det er rigtig nemt, og det skaber ikke et A- eller B-problem, som, som, som den stive halskrav kan gøre. Øh, der er øh, svag evidens for brugen, men den er logisk, så jeg vil sige, træn lige at bruge dem, og så øh, vær ikke bange for at lægge dem. Det var ordene. Yes.